Øvelsesprogram efter skulderbrud med bevægebegrænsninger i de første 4 uger. Du kan selv gøre meget for, at din arm kommer til at fungere lige så godt som før du kom til skade. I det daglige er det vigtigt, at du begynder at bruge armen, for eksempel når du tager tøj på, vasker dig og spiser. Du skal dog overholde visse bevægebegrænsninger og lade være med at løfte tunge ting. Bevægebegrænsningerne skyldes, at dit brud i skulderen er af sådan karakter, at du ikke må dreje underarmen udad eller løfte din arm ud til siden, før knoglen er groet helt sammen. Dette varer 4 uger. Nu vises bevægelserne, du ikke må lave. Bevægelserne vises derfor med den raske arm. Armslyngen skal nu bruges mindre og mindre. Den skal tages af, når du laver øvelser, og når du bruger armen i det daglige. I starten vil det sædvanligvis være rart at bruge slyngen, når du er udendørs, f.eks. under transport. Efter 3 uger skal du ikke bruge slyngen mere. Det er vigtigt, at du laver øvelser for at undgå, at skulder, albue og fingre bliver stive, samt for at minimere hævelse, som altid i større eller mindre grad vil opstå efter et brud. De følgende øvelser laves 2-4 gange om dagen i et roligt tempo. Husk at slappe af i skulderen, både når du laver øvelser og når du bruger armen i det daglige. Når du træner, skal du derud, hvor det strammer og gør lidt ondt, men du skal ikke få vedvarende eller tiltagende smerter. Det kan være en hjælp at forestille sig, at du står op ad en mur, når du bevæger armen for at overholde bevægebegrænsningerne. Det er kun hertil, du må bevæge armen. Når du skal hente eller tage ting, må du ikke række ud efter det. Du skal i stedet for flytte dig hen, så du står lige foran det. Nu starter selve øvelsesprogrammet. Hver øvelse vises først og udføres så 5 gange, hvor du kan følge med. Hvis du gerne vil lave øvelsen flere gange, kan du pause filmen inden den næste øvelse. Opvarmende skulderøvelser. Løft skuldrene op til ørerne og tæl til 3. Sænk skuldrene langsomt. Udfør øvelsen 5-10 gange. Træk skuldrene bagud, så skulderbladene samles. Tæl til 3. Og slap så af. Udfør øvelsen 5. Rund ryggen, mens armene føres ind foran kroppen og tæl til 3. Slap så af. Udfør øvelsen 5-10 gange. Du kan også lave rulninger med skuldrene, både den ene vej og den anden vej. Udfør øvelsen 5-10 gange hver vej. Passiv bevægelse af skulderen. Hvis din balance er god nok, kan du lave denne øvelse.
Stå ved et bord. Den ene fod skal være foran den anden. Læg begge hænder på bordet med håndfladerne nedad. Læn dig frem uden at lægge vægt på armene. Bevæg kroppen tilbage. Skift vægten fra den ene fod og over til den anden. Øvelsen udføres nu 5 gange. Svingeøvelser. Stå med siden til et bord. Støt med den raske hånd på bordet. Læn kroppen lidt fremover og lad den tilskadekomne arm hænge slapt ned. Sørg for at holde albuen helt strakt. Sving armen frem og tilbage med så stor bevægelse som muligt. Udfør øvelsen 5-10 gange. Sving armen fra side til side. På grund af bevægebegrænsninger må du kun svinge armen ind foran kroppen og hen til muren, som du forestiller dig, du står ved siden af. Udfør øvelsen 5-10 gange. Sving armen i cirkler foran kroppen. Forestil dig, at du stadig står ved siden af muren. Udfør øvelsen 5-10 gange. Hvis du har svært ved at stå op, kan du udføre svingeøvelsen frem og tilbage siddende. Læn dig så langt frem i stolen som muligt, og lad din arm hænge ned. Skub og træk med klude på bordet. Stå eller sid foran et bord. Lad hænderne hvile på en klud eller noget lignende, som nemt kan glide hen over bordet. Skub hænderne fremad så langt som muligt, og træk så hænderne tilbage igen. Udfør øvelsen 5-10 gange. Du kan også hjælpe den tilskadekomne arm ved at lægge den raske hånd ovenpå. Lav herefter cirkler, både den ene vej og den anden vej. Forestil dig stadig, at muren står ved siden af dig. Udfør øvelsen 5-10 gange. Når du får lettere ved øvelsen, kan du stille dig med siden til et bord. Lad hånden hvile på en klud og skub den frem og tilbage. Sørg herfor at få armen så langt tilbage som muligt.
Vuggeøvelse. Tag fat om begge albuer, så den tilskadekomne arm hviler oven på den raske. Løft den tilskadekomne arm væk fra kroppen. Se om du kan få den løftet helt op foran brystet. Udfør øvelsen 5-10 gange. Hold fortsat den raske arm nederst. Vug nu armene fra side til side, kun hen til den forestillede mur, som er ved siden af dig. Udfør øvelsen 5-10 gange. Bøj og stræk i albuen. Sid på en stol uden armlæn. Hold albuen ind til kroppen. Prøv at strække armen helt ud. Og bøj så meget som muligt. Udfør øvelsen 5-10 gange. Du kan hjælpe med din raske arm. Du kan også lave øvelsen stående. Øvelserne kan også laves liggende, f.eks. når du ligger i sengen. Pumpeøvelse. Brug den udleverede skumrulle eller bold. Sid på en stol uden armlæn og hvil underarmen på låret. Bøj i albuen og klem alt, hvad du kan om skumrullen. Stræk så albuen og slap af i fingrene. Udfør øvelsen 10-20 gange. Hvis din arm er hævet, laves denne øvelse hver time. Det er vigtigt, at du prøver at få hånden over hjertehøjde, mens du laver øvelsen. Hvis din arm føles meget tung, kan du hjælpe med den raske. Hvis du ikke har en skumrulle eller en bold, kan du nøjes med at pumpe luft. Held og lykke med træningen. Vi håber, at du snart kan bruge din arm til mere og mere i dagligdagen.